her video. I dag har vi en stor rummel. Okay. I dag skal vi spise slik, fordi vi har været i Tyskland for at hente drikkevarer til Magnus 18 års fødselsdag. Og så vil jeg også købe Kinder Buns, fordi det er Magnus yndlingsslik. Pause. Lige noget blank. Så er vi klar igen. Yes, og vi starter med den her snack, som jeg åbnede. Jeg bare fået lov. Det er sådan nogle... Hvorfor har du allerede åbnet den? Fordi jeg tænker, at jeg kan være i stå der fumle med den der. Men det var nok en dårlig idé, hvis vi skulle vise, hvad der hedder. De hedder cocktail snacks. Det her er jo meget luksus. Og der er sådan forskellige ting, sådan, så lad os bare starte med den her. Er det dem der med løg? Det ved jeg ikke. Det tror jeg faktisk, det er. Det smager bare kiks. Hvor smager det? Altså, jeg skal lige... Det hedder 203. Kan du godt lide den også? Det er det med løg. Okay, hvor meget giver du så de her kiks? Der er jo sat på. Hvad? Det er også sat. Magnus. Og nu skal du smage den her, Magnus. Jeg skal lige tykke i munden, mand. Det smager bare lidt Ej, det creme. er så sjovt på den her. Det er creme. Det er også bare creme. Det her, det smager af de der sandstænger. Sandstænger. Det er jo kringler, Magnus. Det er det Ja, samme. men det smager af sandstænger. Jeg kan bare sprøjte. Lidt kedeligere måske, sådan, som om det har ligget et par år eller sådan noget. Okay, nu smager det sådan... Nu her, der har vi sådan en burgerbolle. Flot burgerbolle. Bagt i ovnen i omkring 40 minutter. Nu er det så kedeligt som alt andet lort. Og en regnorm, hvis du er interesseret. Tag lidt luksus. Nå. Og meget giver du så den her cocktail ting. Jeg giver dem så meget ved busbledet nu. Okay. Nå, så vil du gøre det her, hvis vi skal smage. Okay, nu tager vi de her Oreos, hvor der er sådan mælkechokolade udenover. Hvordan du kan blive ved med at spise det her, for jeg begynder bare på kvalm allerede nu. Hvad? Ej, Okay. skal jeg lige hente mig. What the fuck, man? Så her. Ej, jeg kan ikke huske så meget. Jeg kan huske, at den over. Jeg har en knip på. Okay, kan vi ikke bare lige brække den over sådan Jeg her? skal brække den over. Nå, gør vi nu. Jeg gider ikke fedt at finde. Okay, tak. Tak for det, Magnus. Ja. Før jeg var selv klar med. Det gider jeg så ikke æde. Du skal, mor, det klinger over, mand. Kom, okay, det er bare sådan... Så skal jeg altså lige have en spand. Magnus. Ej, det er klamme, mand. Er det ikke været i køleskabet eller hvad? Ja, det er 0. Det har ikke været i køleskabet. Magnus, det er en spænd. Kan du ikke lige op til munden? Kom. Det gør du Ja, ikke. jeg gider ikke på den. Okay, ja. Ja, kom nu. Nej. Så spiser jeg den ikke. Okay. Så, nej, det er ikke. Hallo? Okay. Nej, Magnus. Det er ikke for sent. Og det har intet med Oreo at gøre. Hvem foretrækker en Oreo med chokolade rundt om? Virkelig. Det er også klart, mand. Kraft ligesom at panere en Mars-bar. Hvem fanden vil have panering rundt om sin nougat karamellstang? Okay. Så er vi så Memphis. Chokoladebånd. Det er det sådan... Au! Yep. Kan du være på fingrene?
Magnus. Au, Magnus. Nu smager vi sådan en vandmelons Mentos. Sådan. Smager bare jo vandmelon. En bacon vandmelon. Så i starten der føles det som et tyggegummi. Så efter nogle sekunder finder man ud af, at det er ikke et tyggegummi. Tænker man, så har man taget et bolsje. Har du lidt på en triller ud af, det er faktisk bare en Mentos. Magnus, du ved så godt, hvad en Mentos er for sent. Men det skulle ikke lade sådan noget. Ja, Jeg kan være vandmelon for sådan noget. Ja. Det her. Skal vi spise en anden først? Nej. Det er så vandmelon mango. Det er kun det, Magnus. Ej, min kæft er dårligt. Nu smager vi det med mango. Vi er pauser selvfølgelig. Nu er det for langt. Nej. Så er vi tilbage. Ej, jeg sidder så dårligt. Nu tager vi den med berry mix. Eat this little pink. Nu tager vi sådan en Mentos med berry smag. Hvad var for en? Skal vi ikke have fersken først? Der er ikke færdig. Hvad fanden var det så? Smager rumba. Ej, jeg skal ikke have rumba. Du kan få en anden en. Der er forskellige farver. Hvad er det her så? Jeg tror, det er en. Det er jo smag. Nej, du Jeg smager. gider ikke. Jeg spiser ikke. Jeg kan altså ikke. Det er det, Magnus. Det er underligt for dig. Jeg vil have Skittles. Jeg gider af det der Mentos der, man. Det stod for 10-årige børn, man. Så bliver det sgu da mint Mentos hele tiden. Jamen, det er fordi det er mint. Det smager bedre end alt det der sukker. Der er ikke sukker, der er ikke sukker, når det er mint. Nej. Spiser vi så Skittles? Fordi ingen kender Du får sgu da ikke nogen af mine Skittles. Magnus, han spiser Skittles. Yes, sir. Så kan jeg lige fortælle, hvordan det smager. Fordi ingen kender smagen af Skittles. Hvad er det for på din pose? Det var sgu da mint. Ja, præcis. Det skulle være det, de tjener på. Lad os få saksen. Det er dumt at komme op. Det er mig. Det er klart, måske var det godt. Jeg har mine fingre på sagen. Ja, det var Jeg lidt. mener, man skal hælde det ned i Magnus. Ikke putte posen med ned. Det skulle jeg ikke give mening nu, skal det? Ja. Så gør vi det. Det er sikkert overhovedet ikke meningen. Det var ret. Nu får den her ene der af. Okay, tak. Nu smager vi som skæbne her. Men jeg synes ikke godt blandet, Magnus. Jeg fik bare sådan en yndling som er solbær. Solbær. Hvad er det for noget? Hvad? Det er noget af en praktikant. Det er så mærkeligt, hvis du har en pose i et rør. Altså. Nå, så tak fordi I så med, og jeg håber, det har været lidt underholdende. Der er min sorbo med. Ja. Okay, så vi ses bare i den næste video. Hej hej. Hallo. Hallo.